Goddag alle sammen, og velkommen her til vores til her foredrag, der skal handle om spildynamikker i undervisning. Og jeg hedder Torkel Langhøj, jeg er ansat på Aalborg Universitet, hvor jeg har forsker i spil og læring. Det er noget, jeg har gjort de sidste 10 år. Og det, jeg gerne vil tale om i dag, det er, hvordan man kan arbejde med computerspil i undervisning. Og jeg vil særligt have fokus på Minecraft, som er et spil, jeg gætter på, de fleste af jer har hørt om og kender til. Og hvis ikke I gør, så gør sikkert jeres børn eller jeres børnebørn. Minecraft er et sådan en åben verden, sådan en hvad hedder det, en sandkassespil kalder man det også, hvor alt er kan konstrueres og bygges på mange forskellige måder. Og det giver en rigtig mange forskellige muligheder for at tage det ind i undervisningen. Jeg har særlig fokus på det i forhold til danskfaget, og det vil jeg vende tilbage til, hvordan man kan tænke det her ind i forhold til danskfaget. Og det, som min forskning handler om, det er at undersøge, hvordan man kan kvalificere den faglige brug af spil i undervisningen. Så jeg er altså ikke kun interesseret i, hvordan børnene kan have det sjovt i skolen, men jeg er også meget interesseret i, hvordan det her kan blive fagligt relevant, og at børnene kan lære de ting, som er meningsfulde at lære, når man arbejder i dansk. Men hvis nu lige vi går et skridt tilbage og kigger på det her med spil, og hvad det nu er for noget, det her, når vi taler om spil i undervisning, så kan vi jo konstatere, at spil er et elgammelt fænomen. Og rent faktisk så er det sådan, at ordet for skolelærer, en magister ludi, det betyder faktisk en, der organiserer spil- og legeaktiviteter i undervisningen. Så det ligger helt inde i kernen af, hvad en lærer er. Det er faktisk en, der arbejder med spil- og legeaktiviteter. Det er selvfølgelig længe siden, at den her latinske betegnelse blev udklækket, og der er jo sket rigtig meget de sidste 2.000 år i skolen, mildest talt. Hvis vi nu går tilbage sådan 30-40 år, så kan vi se, at allerede der begynder der at være en stigende interesse for at arbejde med spil og simulationer i undervisningen. Man begynder at arbejde med rollespil og forskellige komplekse brætspil, hvor man kan begynde at tænke spil på nye måder ind i undervisningen. Og så sker der det, at computeren dukker op, hjemmecomputeren dukker op, og i dag har vi jo alle sammen en smartphone, vi drøner rundt med, hvor vi har de spil i vores lomme, vi nu synes er sjove at spille, inden vi lægger os til at sove. Vi spiller Candy Crusher, eller Angry Birds, eller Word Feud, eller hvad det nu måtte være. Og der er jo simpelthen, der er sket det, at der er sket sådan en eksplosion i forhold til, hvad spilfænomener er i vores hverdag. Det er noget, vi har til rådighed stort set overalt i vores hverdag. Og det er både noget teknologisk forklaring på det, men det er også fordi, at vi har den velstand, vi har i vores samfund, hvor vi kan tillade os selv den luksus, den interesse og hellige os sådan spil som aktivitet. Men det er altså et gammelt fænomen, det her. Og det er altså relativt nyligt, at det har fået så meget fokus, som det har fået nu. Så er det selvfølgelig også vigtigt at sige, hvorfor skal vi overhovedet arbejde med spil i skolen og læringsøjemed. Og det, der springer mest i øjnene, når man går ind i en skoleklasse og ser børn, der er beskæftiget med Minecraft eller et andet spil, det er jo, at de er opslugt, de er engagerede, de er motiverede. De elever, der var med i det her projekt, som jeg fortæller om, jamen, altså, de havde drømt om Minecraft om natten, inden de mødte op i skolen for, at de skulle prøve det her. Det var der flere på flere forskellige skoler, der fortalte om det her, hvor meget det betød for dem at få lov til at prøve det her i skolen. Og det er jo det her med, at det er motiverende, fordi at man skal kunne noget, man skal kunne bygge, man skal kunne navigere det her univers. Man skal også kunne udforske på egen hånd, så man skal både mestre noget, men man skal også kunne udforske, og man skal finde ud af, hvad man vil i den her verden, man arbejder indenfor. Og så handler det meget om relationer. Det handler om, at jeg gør det her sammen med mine venner, mine kammerater. Nogle gange så hører man det med her i Minecraft i skolen. Hvorfor skal vi have det i skolen? De har det jo hjemme i deres fritid, børnene. Hvorfor skal det nu ind i skolen? Og det er jo, man tager jo børnenes leg fra dem og gør dem til noget andet, når de kommer ind i skolen. Og der er det ret tydeligt at se, at børnene, de synes faktisk ofte, at det er sjovere at spille Minecraft hen i skolen, fordi så kan de sidde og spille med deres venner og kammerater, mens de laver de her ting. Og det kan faktisk være svært at lige få det koordineret, når de i deres fritid skal sidde og spille Minecraft, om de så lige kan få koblet på den rigtige server på det rigtige tidspunkt. Så jeg køber ikke den her argument med, at det ikke kan være en god idé at have spillet hen i skolen, fordi man tager børnenes leg fra dem. Tværtimod. Så er der det her med, at spil er rigtig godt i forhold til at tænke problemløsning. Det er sådan, at når børn de er engageret i at bygge og konstruere ting, som de også har det her forløb, jeg skal fortælle jer om, jamen, så bruger de en masse færdigheder og kompetencer, hvor de skal selv komme op med
løsninger. De skal selv finde ud af, hvordan de håndterer de udfordringer, de står overfor. Og det er det, er det man kalder også det 21. århundredes kompetencer. Så er der en dimension, der også handler om inklusion. Det her det er altså noget, som måske særligt appellerer til børn, som har svært ved skolen, er trætte af skolen, har svært ved det spil, som skolen jo er, med de lidt uklare mål nogle gange, og de uklare regler for, hvordan man egentlig skal begå sig i skolen. Og der er rigtig meget, der tyder på, at spil måske særligt har noget at sige i forhold til den gruppe af elever, som har svært ved at trives i skolen. Der er også noget, der tyder på, at det har noget at gøre, der også appellerer til elever, som måske også keder sig af skolen, fordi det er for let, det de laver. Så det kan sådan set både være dem, der har særlig begavet, og dem, der er særlig udfordret på anden vis. Og så er der det her med, at spil handler om entreprenørskab. Det handler om at skabe ting. Det handler om at bygge ting. Og at man kan designe spil som løsninger på problemer. Så der kan være mange grunde til at interessere sig for spil og læring og spil i skolen. Det er bare nogle af dem, der. Nu kommer der lige en gennemgang hurtigt her, så også af det, som handler om forskellige måder at arbejde med spil i undervisning på. Fordi når vi snakker om spil i skolen, så kan vi selvfølgelig undervise om spillene. Vi kan tale om dem som en tekst. Det er sådan noget, vi gør i danskfaget. Hvad for en type af spil er det? Hvordan navigerer man i det? Hvad for en fortælling er der bundet op på det her? Men vi kan også tænke på spillene som en metode. Hvis fx vi skal lære bogstaver, så kan vi bruge forskellige typer træningsspil, repetitionsspil. Så kan man undervise i at designe spil. Det er måske nok lidt mere krævende, men der er ikke desto mindre flere og flere, der er optaget af, hvordan man gør det. Hvordan man kan selv arbejde med spildesign i undervisningen. Og så er der den sidste pind, som jeg også lige kommer tilbage til her i slut i mit foredrag. Det handler nemlig om, hvordan man kan bruge spildynamikker i undervisningen i det hele taget, uden nødvendigvis at arbejde med hele spilverdenen. Det man også kalder for gamification, som er, der er vældig meget fokus på i de her år. Ja, og så bare for at understrege, hvad spil er, jamen det er selvfølgelig både det analoge og det digitale. Jeg er særlig optaget af Minecraft i det her foredrag, men det er vigtigt at sige, at spil er også det, der foregår uden for skærmen. Spil er også den forestillingsverden, der foregår, når eleverne bygger videre på deres rolle for spillet osv., som foregår væk fra computeren. Det er vigtigt at ikke kun tænke spil som noget, der er inde i en kasse, nemlig computeren. Og der er mange forskellige typer af spil, er det også vigtigt at sige. Nu snakker jeg om Minecraft her, men der er jo rigtig mange typer af spil, og de har det er forskellige genrer, de har forskellige krav, og nogen kan lide nogle genrer frem for andre. Nogen kan godt lide spil, hvor man skal skyde hinanden og gå rundt i labyrinter, og det skal gå meget stærkt, og det kræver meget koordinering. Andre kan bedre lide småspil, hvor man laver quiz osv. Det, der er interessant ved Minecraft, det er, at det appellerer rigtig meget til stort set alle børn. Piger og drenge, indskolen, mellemtrin, ja, også ret langt op i udskoling er børn vældig optaget af det her spil. Og derfor er det jo, kan man sige, sådan i demokratisk øje med, er det jo rigtig interessant spil i skolen, fordi der er så mange, som er interesseret i det. Hvis vi så kigger så med danskfaglige briller på spil, hvad det er for noget, så typisk så vil man jo kigge på det som i forhold til en genre. Er det et adventurespil? Er det et strategispil? Og man kan tale om, hvad for en type fortælling er der i spillet. Der er spillets fortælling. I Minecraft der er fortællingen jo meget løst defineret. Det er en åben verden med Lego-klodser, man bevæger sig rundt i. Og man har faktisk det er svært at vurdere, hvad det egentlig går ud på det her. Som voksen, min egen oplevelse af at spille Minecraft, jeg synes, det var utrolig kedeligt, utrolig grimt grafik. Jeg kunne slet ikke forstå, hvad det gik ud på. Og det var først, da jeg brugte længere tid på at sætte mig ind i det, og jeg så min egen datter spille det her spil, jeg begyndte at forstå, hvad det egentlig handlede om. At det er i høj grad den fortælling, man selv skaber, mens man spiller det. Børn, især i indskoling, har jo virkelig en livlig fantasi, og når de ser de her grimme Lego-klods-grafik-ting i spillet, så kan de sagtens få det til at give meget mere mening, end det, som vi andre forbinder med et meget mere realistisk miljø. Men så danskfagligt, så tænker vi selvfølgelig på, hvad for en fortælling er det? Hvad for en synsvinkel er det, at spillet fortalt ud? Er det første person eller tredje person? Vi tænker på det som en miljøkarakteristik. Hvad er det for en verden? Hvad er det for et univers? Og hvem det er befolket af? Og så er der de nederste kategorier her, jeg har her. Det handler nemlig om, hvad er det for nogle dynamikker, der er i spillet? Og det er altså anderledes, når vi arbejder med film, men vi arbejder med litterære tekster. Fordi det handler om, hvordan vi interagerer med spillet. Det handler om noget som konstruktion. Det handler om konkurrence, om gådeløsning, om at kunne samarbejde og nogle gange også konkurrere mod hinanden. Og det er noget, det der er rigtig unikt ved spil. Det er, at man er et handlingsrum, hvor man skal gøre noget. Hvis ikke man gør noget, så sker der ikke noget.
Og de handlinger, man får, man foretager sig, de har konsekvenser. Og den kan man så udforske inde i spillet. Og, og det gør ikke noget, at begå fejl, eller at ting går galt, fordi man kan altid prøve igen. Det er også noget, det der er unikt ved spil. Og samtidig er der mange er der værdier i spillene, fordi man skal jo finde ud af, hvad det er, man vil gøre, og hvorfor man vil gøre det. Og det kan man jo, det skal man jo også gerne kunne begrunde over for sig selv, og det kan der jo også komme rigtig meget danskfagligt interessant ud af. Hvorfor byggede du det, som du gjorde, og hvad vil du opnå med det? Så til sidst så kan man tale om gameplay, altså spilbarheden. Er det et sjovt spil? Hvor godt er det egentlig at spille det her? Og der er det jo interessant ved Minecraft, at det kan spilles på to måder. Det kan både spilles på en måde, hvor man skal bare skal udforske og bygge, men det kan også spilles på en måde, hvor der er monstre. Altså survival mode. Ja. Så når vi taler om spil, så skal vi altså være opmærksom på, at det både er noget, der har vi kan både forstå det fra som et system, noget vi har designet, men vi kan også forstå det fra spillerens perspektiv, eller elevens perspektiv. Og det er vigtigt at holde sig for øje, at det altså både er det her system, men at det også er den her fortælling, vi så udforsker. Så der er to forskellige opfattelser af spil, og de er faktisk begge to centrale. Altså det er både et system, men det er også et scenarie, vi kan udforske, vi kan leve os ind i, vi kan forestille os. Så vi skal tænke begge termer. Og hvis man sætter det op foran hinanden, de her to ting, så kan man sige, at på den ene side har vi det her med spilmekanikkerne, som handler om, hvordan designet er bygget, hvordan det er konstrueret, som handler om, hvad der er lagt ind i computeren i forhold til, hvad Minecraft er for en størrelse. Hvordan skal vi interagere med det her? Hvordan skal vi finde rundt i Minecraft? Og på den anden side har vi alle de dynamikker, som opstår, når børnene spiller det. Og det handler jo meget mere om sådan noget med, hvad aftaler vi? Hvem bygger hvad? Hvordan skal vi samarbejde om at løse det her problem? Og få bygget det her hus ind i spillet. Så der er noget med det spillets mål og noget med spillerens mål. Og det er altså to forskellige blikke ind på det samme fænomen. Og det er vigtigt, at man kender lidt til begge dele, når man tager sådan noget hen i sin undervisning. Så både hvad spillet er, og hvad det bliver til, når det kommer ind i undervisningen. Og nu kommer der så noget her, som måske er nyt for nogle af jer, men det, som er vigtigt ved Minecraft i dansk faglig sammenhæng, det er jo ikke kun, hvad Minecraft er for en tekst. Det er i høj grad også det, som der er udenom Minecraft. Det er sådan, at rigtig mange børn, de spiller slet ikke Minecraft, de ser YouTube-videoer af andre, der spiller Minecraft. Og det kan man også kalde for paratekster, altså tekster, der ligger rundt om spillet. YouTube-tekster, det kan være en wiki-tekst, der handler om, hvordan man skal programmere ting inde i Minecraft. Det kan være en guide til at gennemføre en bestemt bane. Og sådan noget ting, sådan nogle tekster her, er børn vældig optaget af. De er altså ikke kun optaget af, hvordan man spiller spillet, de er også optaget af, hvordan andre børn kommunikerer om spillet. Hvordan de sætter ord på, hvordan de formidler og fortæller om, hvad det vil sige at spille Minecraft. Og, og der ligger, jeg tror, over 50 millioner videoer på YouTube, der kun handler om Minecraft. Og mange af dem er lavet af børn. Og det siger altså noget om, hvor interessant det er for børn at kunne ligesom gå ind og fortælle videre om det, og det er deres oplevelse at sætte ord på det. Så det skal man ikke undervurdere, fordi i den her videreformidling, der sker der en refleksion. Og den refleksion, den er fagligt relevant. Så det vil sige, hvordan er det, I fortæller om jeres Minecraft-oplevelser? Den formidlingsdimension har rigtig meget at byde på i forhold til danskfaget. Så det er altså ikke kun det, at man spiller spillet i undervisningen, der er interessant. Det er meget mere det her med, hvordan man giver den erfaring videre og formidler den mundtligt skriftligt. Og inden for de genrer, der gør sig gældende inden for forskellige paratekster. Hvordan laver man en guide, eller en walkthrough, som det hedder, til Minecraft? Hvordan filmer man en iscenesættelse af en oplevelse ind i Minecraft, eller en machinima, som det hedder? Og de her genrer, dem kender børnene udmærket. Så det er interessant, som dansklærer går ind og spørger børnene, hvad er en god walkthrough til Minecraft, til et kort i Minecraft? Og så straks vil der komme alle mulige bud på, hvad det er, og så pludselig gør det til genstand for faglig refleksion. Det er altså virkelig noget, som jeg har god erfaring med i det her projekt. Okay, så hvis nu vi skal tænke Minecraft ind i forhold til danskfaget, så kan man sige, at faget har selvfølgelig sin egen mål. Og spillet har jo også sin mål, fordi spillet ligger op til, at man skal udforske, man skal bygge og nogle gange også slås med monstre. Og det kan jo godt konflikte. Og der er det så væsentligt at holde sig for øje, hvornår er det, man vægter det ene frem for det andet. På den anden side så er det vigtigt at sige, at at spillet også repræsenterer nogle tekster, og der er nogle handlinger, der skal foretages inden det her univers. Så hvor ligger man så henne i det her, når man laver et forløb? Det forløb, vi har lavet i det her projekt med Minecraft dansk 0. til 1. klasse,
der har vi lagt væk på at lave en Robinsonade. Eleverne kommer ind på den mystiske ø, som det hedder. De skal overleve på øen. De skal selv tage stilling til, hvad de skal bygge for at kunne overleve. Det er en Robinson Crusoe-fortælling, de er en del af. Og så bestemmer de så to og to. De sidder i grupper, og de skal så tage stilling til, hvad der er vigtigt for at kunne overleve. Skal vi bygge en bowlingbane, er der nogen, der siger. Nej, vi skal have en politistation, er der andre, der siger. Og så begynder de så at diskutere og argumentere for deres beslutninger. Og så fører de dagbog, mens de gør de her ting. Og til sidst fortæller de så om, hvad det er, de har lavet på deres ø, og præsenterer de andre i klassen for hvad det er, de har bygget. Og det har vi altså til at fungere helt ned i 0. klasse og gøre de her ting, hvor de så har fortalt om det mundtligt, for de kan selvfølgelig ikke skrive de her ting i 0. klasse. Ret imponerende, synes jeg selv, at det kan lade sig gøre. Det kan det. Og det er jo i høj grad, fordi børnene kender jo Minecraft. De kender teknologien, de forstår, hvordan man navigerer og orienterer sig det her. Her har vi et billede fra en skole, der er deltaget i projektet, hvor at man har taget og dekoreret hele skoleområdet svarende til det Minecraft-univers, man har arbejdet med. Og det fik på den her skole, der gjorde man meget ud af at sige, hvordan var det der var inde i spillet, skulle også være ude i det fysiske rum og omvendt. Og vi skal have børnene til at arbejde inden for sådan en storyline-ramme med den her Robinsonade-fortælling. Så vi arbejder først med papirudgaver og Robinsonade-aktiviteter, og så tager vi så dem, og så fortsætter vi så lejen og fortællingen inde i spillet, og så går vi tilbage til det fysiske rum, så man hele tiden går tilbage. For det er også den måde, børnene tænker på det. De tænker det ikke så opdelt, som vi gør måske, med at nu er vi inde i 3D-univers, og nu er vi ude i det fysiske rum. De tænker på det meget mere som noget, man går fra og til, om det så er det ene eller det andet. Og det har man også forsøgt på i det her forløb her. Og her har jeg så taget et eksempel på noget af det, som børnene siger, når de så bliver præsenteret for spillet. Og her kan man jo se, hvis man læser det her, at der selvfølgelig er lidt en forvirring omkring, hvad er det egentlig, vi skal, når vi skal overleve inde på den her mystiske ø, hvor vi så alligevel ikke må slå hinanden ihjel. Så hvad vil det sige at overleve, når man ikke kan slå hinanden ihjel? Eller som en dreng siger her, hvordan skal vi kunne overleve, når vi ikke kan dø? Og det er jo en meget fin observation. Det er jo godt tænkt rent logisk. Det kan man jo ikke rigtigt. Og det, der selvfølgelig er vigtigt at sige, det er jo så, at nej, det kan man ikke. Men nu går vi i dansk fagligt ind og arbejder med Robinsonaden, og så handler det om at overleve i den her betydning, som vi arbejder med det her. Og det fungerer faktisk rigtig fint. Men det kræver så også, at læreren har nogle klare idéer eller mål til, hvordan vi skal arbejde med forløbet, og at forstå og rammesætte den undervisning. Det er faktisk en forudsætning for det. I det her forløb, der arbejder man så også med at skabe en konflikt inde i forløbet, fordi de lærere, der arbejder med, de var lidt irriteret over, at Minecraft ikke har nogen slutning. Der er ingen slutning i Minecraft, man kan bare spille uendeligt. Og når man arbejder med en Robinsonade, altså Robinson Crusoe, der skal overleve på den øde ø, så kommer han jo hjem igen fra sin rejse. Det er en dannelsesroman. Men det gør man ikke i Minecraft. Man kommer ikke hjem igen. Man bliver bare ved med at udforske. Og de bestemte sig for, at der skulle være en krise, der skulle være en stor udfordring, som de her elever skulle løse i fællesskab. Derfor satte de nogle elever fra 8. klasse til at besøge øen som kannibaler, som så sprang nogle af elevernes bygninger i luften. Det frustrerede eleverne meget, men de vendte så tilbage igen, de her kannibaler, hvor eleverne fra 1. klasse så skulle kommunikere ind i chatten med de her fremmede indtrænger på deres ø, og så skulle de så ligesom prøve at sige til dem, hvad vil I gerne have jer til at hjælpe os med at genopbygge på vores ø. Og der blev den her chat faktisk meningsfuld, fordi de havde jo ikke fysisk, var de ikke i samme lokale, og derfor var det nødvendigt for, at de kunne etablere en dialog. Og det var nyt for de her elever at prøve at bruge chat i altså 1. klasse til at tale med nogle fremmede, som så skulle hjælpe dem i den her sammenhæng her. Men det fungerede virkelig godt. Og det satte også fokus på, hvor væsentligt det er det her med samarbejde. Og flere af eleverne kommenterede bagefter på dem, at de har fået rigtig meget ud af at løse den her krise i fællesskab. Og da de så skulle reflektere over det her forløb, så var det også tydeligt at se, at eleverne havde rigtig meget at fortælle. De har gjort sig virkelig mange oplevelser med at bygge ting på øen, tage beslutninger, diskutere. Og de havde rigtig meget at fortælle, da de så sad til, da de sidst skulle fremlægge for det, de har oplevet. Og I kan se en elev her, der skriver, jeg synes det bedste var at bygge hus og bro og havn i Minecraft, for broen var stor og høj, og jeg synes, at vi samarbejdede godt, vi kunne bygge huse og havn uden at skændes, og så videre. Og det er jo også interessant, at eleverne de lægger så meget vægt på det her, at de skal faktisk kunne, altså hvor vigtigt det er at samarbejde. De har siddet to og to om hver sin computer, og det har ikke været uden problemer. På et tidspunkt var der en elev, der bed en anden elev i armen, fordi de var så frustreret, at jeg ikke kunne få adgang til den mus, jeg skulle have adgang til. Det kan man jo godt forstå, når man har siddet to uger og arbejdet intensivt omkring sådan et forløb her, kun har én computer at skulle dele.
Men det der pointen her er, at der er noget at fortælle, og de har oplevet en masse ting, og de vil virkelig gerne give det videre i en form her. Så hvis man skulle prøve at opsummere de her ting, så kan man sige, at når vi arbejder med computerspil og spil i skolen, så sker der jo lidt det, man lader sig rive med. Som lærer bliver man begejstret, fordi eleverne er begejstret. Man bliver forført af, at det bare kører derudad, og at de bliver sluppet løs foran computeren, som det ofte hedder. Der ligger selvfølgelig en masse forberedelse for, inden man står i den situation. Det synes jeg heller ikke, man skal undervurdere. Men det, der er vigtigt at sige i forhold til det her, det er jo, at det er vigtigt, at der er nogle faglige mål, man sigter mod. Og det er vigtigt, at der bliver udviklet et fagsprog og et nyt fagsprog i forhold til det, som eleverne foretager sig inde i spillet. Så man kan sige, så det er vigtigt, at eleverne får udviklet et... Altså, hvad vil det sige at skrive dagbog, når man gør det inde i Minecraft? Hvad vil det sige at bygge en Robinsonade-ø inde i Minecraft? De ting, det skal eleverne jo forholde sig til og tage stilling til det. Og der skal være nogle klare kriterier for det. Og til sidst her, så vil jeg sætte fokus på det, at man ikke kun fokuserer på computerspil, men også i det hele taget på at arbejde med spildynamikker i undervisning, det man også kalder gamification. Og igen er det noget gammelt noget, det er noget, der går langt tilbage, men noget, som altså, det er noget, som I med fordel kan arbejde med i undervisningen. At man arbejder med de her dynamikker. Og nu tager jeg sådan et eksempel her, det er en lærer, jeg har lånt hans slide her, og der har han lavet et system, hvor man selv skal samle point og besvare spørgsmål i forhold til forskellige typer opgaver. Det er ikke lukkede svar, det er åbne spørgsmål. Eller lukkede spørgsmål, men med åbne svar muligheder. Og de skal alle sammen godkendes, og de giver sig forskellige typer point. Og det der pointen her, det er, at eleverne de quester i de her forskellige typer spørgsmål på samme måde, som de gør det inde i World of Warcraft. De har arbejdet med den moderne demogryde i lang tid, før de får stillet de her opgaver. Så de har en masse viden, som de så bagefter skal vise, at de kan. Men de kan selv vælge hele tiden i forhold til, hvilket emne og hvilken sværhedsgrad ønsker jeres spørgsmål skal komme i. Og så skal man så tilsammen samle de point, man skal have. Og man kan faktisk godt samle flere point, end man behøver i sådan et setup her. Noget, som det også virker ekstremt motiverende for eleverne at gøre sådan nogle ting her. Og det minder selvfølgelig meget om World of Warcraft, hvor man opbygger sine færdigheder, sine talent trees, den tænkning, der ligger i det her. Og tilsvarende et projekt, som jeg også er i gang med, det hedder Skolen i Spil, der arbejder man med hele tiden, hvor langt er eleverne kommet i undervisningsforløbet, når de arbejder med spildynamikker. Arbejder man også med computerspil, men man bruger de faglige indhold i faglige begreber til at beskrive, hvad det er, man foretager sig ind i computerspil, når man løser de udfordringer. Og det de roller, man har inde i spillene, tager man så med tilbage til undervisningen. Og så taler man så om, hvor langt er du kommet i forhold til forløbet. Der kan man jo både nå 100% her, men også 150%. Og så kan man jo se, hvor langt man ligger i forhold til dansk, og hvor langt man ligger i forhold til matematik. Så bliver det pludselig meget synligt, hvor langt man er i sit forløb, og hvor man gerne vil hen, og hvor det er, at læreren skal sætte ind i forhold til at vejlede og guide. Men det er selvfølgelig vigtigt, at sådan nogle belønningsstrukturer ikke bare bliver sådan tomme belønninger, det ikke bare bliver soft ice med spinat på, eller broccoli med chokolade på, at det ikke bare bliver sådan en belønningspædagogik. Så man skal selvfølgelig tænke sig godt om, når man indfører point i undervisningen. Og det er en åben diskussion lige nu. Det er, hvad skal man sige, der hvor forskningen er lige nu, det er at forsøge at udvikle den her pædagogik, hvor man tænker det arbejde med spil og spildynamikker, som ikke kun et spørgsmål om computerspil og ikke kun et spørgsmål om belønninger, men det her det er faktisk et forsøg på at udvikle et nyt pædagogisk sprog og et fagsprog til at arbejde med spildynamikker, som kan være regler, mål, feedbackstrukturer, udfordringer, roller, forskellige typer scenarier. Og det er, det vil jeg mene, er ekstremt værdifuldt, at vi begynder at fokusere på de her ting, for det er noget, der fylder rigtig meget i børns hverdag i kraft af, at 90% af den tid, børn bruger, når de er på nettet, den bruger de på computerspil. Og derfor synes jeg, at man skal tage alvorligt, at det er en måde, de er vant til at lære på, det er en måde, de er vant til at færdes på, og at der er behov for at kunne beskrive og udvikle et pædagogisk sprog, som tager højde for de her ting og sætter dem ind i en meningsfuld faglig ramme.